Her er vores reportage fra Fantasiparken. Hvad ser I? Vi ser en stor skov med masser af sådan fantasidyr og unaturlige dyr, fordi det er et andet univers, og det er det, vi gætter på der. Hvad lugter der af? Det lugter af regnskov, og luften er fugtig. Og så det føles mere rent at trække vejret derhen, fordi der er ikke det der CO2-fis. Ja. Hvilken lyd kan I høre? Dyr, der laver lyd, og træer, der vælter, og buske, der rasler. Hvordan føles det at være der? Det føles mærkeligt, fordi det er ikke en verden, man er vant til, og man ved ikke, hvor man er, så man ved ikke rigtig, sådan, hvilken vej man skal gå og sådan noget. Føler du dig sikker? Nej, fordi man ved ikke, hvilke slags farlige dyr der er, og hvilke ting, der er gode at spise, sådan, og hvad der er giftigt og alt det der. Har du et andet liv der? Ja, vi har mødt dyr, og så har vi mødt en trold, der har Tom. Ja.